OB og FC Midtjylland, de mødtes på MCH Arena, og det var en ganske jævnbyrdig affære, især i første halvleg. Det er dog OB, der kommer til flest afslutninger her. Niklas Helenius, matchvinderen fra det første møde i denne sæson, der lige får trykket af på Jonas Løssel, men altså ikke nogen scoring i første omgang. Midtjylland, de fik så også en mulighed. Her var det Danny Olsen, der stak afsted, men altså offside i den situation. OB'erne, de havde flest muligheder. Her var det Anders Due, der afsluttede et rimelig godt kontraangreb. Og de skulle altså også komme til mange flere chancer. Her bliver den spillet godt indenom til Chris Rolf, men altså ingen fare i den her situation for FC Midtjylland forsvaret. Det står altså fortsat 0-0. Men de havde altså meget mere at komme med i løbet af den her første halvleg, og den sidste mulighed, som de får, den lander faktisk også hos Anders Due her. Så trykker han af, og så står Augustinusen parat. Og så er det altså 1-0 her ved den tidligere angriber. Han har altså scoret 3 gange i den her sæson nu. Måske er han i gang med at finde lidt af den gamle målnæs frem. Og altså en ganske fin scoring af Augustinusen her. 1-0 til OB. Men Midtjylland, de er altså utrolig stærke på MCH Arena. Det viser de også her. Flot broderet igennem. Og så er det altså Danny Olsen, der afslutter et ganske flot angreb. Der er altså også en enkelt OB-spiller, som ikke ser forfærdeligt godt ud her. Det er faktisk den landsholdsudtagende Lasse Nielsen, der kommer fuldkommen på mellemhånd. Så der er altså Danny Olsen, der gør det til 1-1 her kort før pausen. Anden halvleg bød ikke på så forfærdeligt mange chancer, men der var dog lidt ekstra tåge, og det bliver altså værre og værre, som kampen skred frem. Der kom også et par enkelte mål. Her ved Niklas Helenius, han laver sit 5. sæsonmål, og altså lige ved at skvatte, men han kan altså fejre, han har scoret 4 mål i 4 kampe mod netop FCM, og altså en glimrende scoring, og så stod det altså 2-1 til OB, og de var atter foran. Og OB, de havde faktisk de fleste chancer i anden halvleg. Her der ser vi et godt gennemspillet angreb, og så er det faktisk Chris Rolf, der dukker op. Og han er lige ved at snyde Jonas Løssel. Han får dog reddet kastanjerne ud af ilden i den her situation. Godt lagt af her, og så Chris Rolf, der altså er lige ved at få scoret. Og som sagt, så bliver der mere og mere tåget, og så er det spørgsmål om, det er derfor Jonas Løssel, han begiver sig ud på en dribletur. Det gør det jo rigtig nemt for Jeppe Kurt, han scorer til 3-1. Og med scoringen her af Jeppe Kurt, jamen så vinder OB faktisk den her kamp med 3-1, og de passerer faktisk FC Midtjylland. Så FC Midtjylland, de får altså ikke helt holdt snor i topholdene. Til gengæld så får OB 3 point, det bringer dem altså forbi FC Midtjylland i stillingen. De er nu op på tredjepladsen.